Kok TV præsenteres i samarbejde med Kokken og Jomfruen. En kamp, vi har glædet os til siden lodtrækningen. Vi glæder os altid over at få de sådan rigtig store hold på besøg, og der er Rhein-Neckar en af dem. Med flere tyske mesterskaber på banen og nu også Kirkelykke i folden, så er det en af de store, der kommer. Noget, vi glæder os rigtig meget til. Sindssygt dygtige hold, der har fået en god start i Bundesligaen i år, og ja, generelt bare skarpt. Nogle, man kender. Andy Schmidt, Niklas, ja, en masse dygtige spillere, så det bliver bare en sindssygt fed kamp. Så det bliver selvfølgelig en, i sagens natur en svær kamp, når man skal møde tophold fra Tyskland i medgang. Det bliver en udfordring, ingen tvivl om det, men forhåbentlig har vi lært lidt af de tidligere år, når vi har mødt for eksempel Kiel eller Füchse Berlin og så lignende, at man skal være der fra start af, og det kræver noget fysik, for at vi kan være med. Men samtidig så spiller vi Gud med, og der er knald på og sådan noget, så det bliver bare ja, en sindssygt fed oplevelse. Jeg glæder os da altid til at se Niklas. Han har vi haft mange gode oplevelser med. Han skal helst ikke få samme niveau i morgen, som han havde, da han forlod os i Gudmehallen, så det er jo vores opgave. Det er bare fedt at få Niklas tilbage til Gud, det er vi jo glade for, men vi går stadig efter 2 point, så det, når vi først går i gang, så er der ikke rigtig noget venskab der på den del af det. Vi jagter nu alligevel den lille mulighed, der er, og kommer til kampen sådan relativt frit og opportunistisk i forhold til, hvad vi står overfor. Så der er jo ingen tvivl om, at de nok er favoritter, men vi gør da alt, hvad vi kan for at være med, og så må vi se, hvor langt det rækker. Og så tager vi bestik af situationen, når vi kommer ind i kampen, om det skal blive en taktisk affære, eller om det skal blive et festfyrværkeri. Jeg tror, at vi har en chance, og det spiller vi helt sikkert efter.